Velkommen. I dag, det skal vi lave lidt tutorial. Der er mange, der har spurgt requesten tutorial af Sony Vegas. Sådan vis. Fordi de synes, jeg redigerer super godt til mig Max's videoer. Så det lad os gå i gang. Okay, som I kan se, så har jeg dragget de 4 klip her, som jeg godt vil bruge i dag. Det her, det er transitions, det er overgangen. For eksempel, jeg kan lige vise et eksempel. Så det det kommer tilbage, så jeg lige gør. Transitions. Vi putter den her ind, og så kommer sådan 3 lag. Kommer den ind, og jeg har bare valgt. Skal I se, vi starter. Så er der sådan en Lumax banner bagi. Super fedt. Så det behøver ikke at være Lumax. Okay. Så den næste punkt. Det hedder at splitte videoer. Når du splitter en video, så klipper du midt i en video, så det bliver til 2 forskellige videoer. Det viser jeg her. Okay, det jeg så gør nu her, så vælger jeg det sted, jeg godt vil klippe den. For eksempel nu, hvis her min mor kommer ind i døren. Hvis hun kommer ind i døren. Så siger hun, du har husket din madpakke. Jeg ved ikke hvorfor, men det siger hun bare. Så kan jeg vælge at trykke S, eller trykke højreklik. Og så kan jeg vælge split. Og som der står her, så kan jeg trykke S. Så klippede den det til 2 videoer. Så min mor hun taler her, så kan vi gøre sådan her. For at korte den af, så kan vi gøre sådan her. Så kan jeg gøre sådan her. Nu har hun sagt lidt med madpakken. Så kan jeg den her hen. Så kan jeg vise sådan her. Sådan der. Så kan I se, så klipper den lige direkte over. Så. Nu kommer vi til næste, tredje lille ting. Det er Letterboxd. Letterboxd, det har I måske set. Der kommer et lille eksempel her. For eksempel, I har set i kortfilmen, eller i vores Minecraft med Max. Der kommer også nogle 2 streger, eller sorte kanter, oppe og nede. Ja, det er lidt lige så kan I se, så kommer der 2, som I kan se her. Det hedder Letterboxd. Det giver sådan lidt mere actionagtigt. Og det kan jeg lige gøre her. I kan installere det. Jeg stiller et link hernede. Og så kan I bare installere det. Ja. Og det I skal huske nu, det er, at den skal være øverst oppe. Hvis den ikke er øverst oppe, så... Det var lige sådan. Okay. Hvis I ikke stiller den øverst oppe, ja, så kan man ikke se den, fordi så er den her foran. Det er meget kendt problem. Okay, så vi gør, det er et videolag, det er et lydlag. Vi skal have et til videolag. Så vi gør sådan her, så trækker vi den op. Nu kommer der Letterboxd. Og de der sorte kanter, det behøver ikke at tage. Det er fordi, at Minecraft, som jeg sagde lige før, de har et andet format. Opløsning. Okay. Punkt nummer 5. Det er, hvordan du zoomer ind. Hvis jeg for eksempel vil zoome ind her i chatten. Jeg står 30 sekunder, for eksempel. Helt vildt, siger jeg bare. Så trykker jeg S her, som jeg viste jer lige før. Jeg splitter det. Så vælger jeg den tid. Man kan også gøre det på en anden måde, hvor man keyframer det. Det tager jeg ikke. Det er sådan her. Og så vælger jeg, så bliver det til en video. Så vælger jeg de her 2 sider, så splitter den. Trykker jeg her. Event pan slash crop. Sådan her. Så kan jeg zoome ind her. Tag den. Sådan der. Så kan I se. Så kom det sådan noget. Nogle gange, så hvis... Nej, det tager vi ikke.
Yes. Så nu har vi det. Så kan vi lige kigge. En daglig start. En daglig start. En daglig. Okay. Så gør den automatisk af det. Så vi her. Og så hvis vi så sætter det sammen med en letterbox, for eksempel. Så sætter vi det lige her. Tak for solvand, Max. Kan I se, der kommer en letterbox med på her. Punkt nummer 6. Det er for eksempel, I har set farverne, de ser lidt anderledes nogle gange. Det hedder color correction. Det er hvor jeg, for eksempel i kortfilmen og sådan noget, der kan I se farven, de bliver sådan mere efter temaet, der kører. Det er color correction. Så finder vi lige color corrector. Så tager vi den bare i hiver herned over. Kommer det her vindue fra. Så skal vi se, om jeg gør sådan her. Det vil være en slags låg. Det er et låg. Det er faktisk omvendt. Af visse grunde. Det er det her. Sådan der. Så kan I se, så kommer der et par forskellige farver. Okay. Skal lige... Okay. Skal I se her. Så kører vi. Så kan I se, farverne det bliver helt rimelig fede at se på. Meget dårlig start. Det er en video, der kommer op snart, så vi har brugt her som eksempel. Så. Yes. Men det var de 6 gode tips, I kunne få. Så håber I kunne lide videoen. Hvis I vil se mere af den her slags, så giv nogle likes. Og hvis vi sætter den her til 10 likes, kan vi sige, så kommer der en til. Okay, men vi ses alle sammen. Og hygge jer med det her. Vi ses.